Dansk for polakker, lektion 13. Jestem lekarzem. Jeg er læge. Jeg er læge. Jeg er læge. Jesteś pielęgniarką. Er du sygeplejerske? Er du sygeplejerske? Er du sygeplejerske? On jest nauczycielem. Han er lærer. Han er lærer. Han er lærer. Jestem policjantem. Jeg er politibetjent. Jeg er politibetjent. Jeg er politibetjent. Jesteś rolnikiem. Du er landmand. Du er landmand. Du er landmand. Potrzebujesz prawnika. Du har brug for en advokat. Du har brug for en advokat. Du har brug for en advokat. Mój ojciec jest stolarzem. Min far er tømrer. Min far er tømrer. Min far er tømrer. On jest dobrym kucharzem. Han er en dygtig kok. Han er en dygtig kok. Han er en dygtig kok. Ona jest fryseriem w moim mieście. Hun er frisør i min by. Hun er frisør i min by. Hun er frisør i min by. Junius Malarjem, er han maler? Er han maler? Er han maler? Nie, on jest elektrikiem. Nej, han er elektriker. Nej, han er elektriker. Nej, han er elektriker. Pienset til chance. 500.000. 500.000. 500.000. Advokat. Advokat. Brandmand. Brandmand. Chauffør. Chauffør. Elektriker. Elektriker. Fisker. Fisker. Fotograf.
Fotograf, Friseur, Friseur, Journalist, Journalist, Chirurg, Chirurg, Koch, Koch, Landmann, Landmann, Läge, Läge, Lehrer, Lehrer, Maler, Maler, Mechaniker, Mechaniker, Polizimann, Polizimann, Präst, Präst, Psycholog, Psycholog, Slagter, Slagter, Sygeplejerske, Sygeplejerske, Tjener, Tjener, Tømrer, Tømrer. Jeg er læge. Jeg er læge. Er du sygeplejerske? Er du sygeplejerske? Han er lærer. Han er lærer. Jeg er politibetjent. Jeg er politibetjent. Du er landmand. Du er landmand. Du har brug for en advokat. Du har brug for en advokat. Min far er tømrer. Min far tømrer. Han er en dygtig kok. Han er en dygtig kok. Hun er frisør i min by. Hun er frisør i min by. Er han maler? Er han maler? Nej, han er elektriker. Nej, han er elektriker. 500.000. 500.000.